har du Flapstick. Hej, og velkommen til den her episode. Det er vores første gang, og jeg har så lidt spillet på den her nogle gange. Så det her jeg startet ved, jeg har unget et hus, og jeg er bare så hunde der. Vi ser det her. Det lækker helt vildt. Men der er så fuldt med diamanter og alt muligt her. Jeg har brugt mange. Så jeg har lige en af vaskemien. Det er der skal kids. Der er her. Så her. Nu må bare lige se om jeg kan slå det. Men vi ejer ikke huset helt. Altså der er en faction. Og faction det her i hvert fald. Kan jeg så sige. Men I må rigtig gerne skrive til os, hvordan man laver en faction, fordi det vil jeg rigtig gerne have at vide. Det var Simon. Men vi skyper lige med en som afslutter og han ved hvordan man laver en faction. Så vi skal bare til at have bygget noget. Ja, må Simon være med. Det må han gerne. Jeg har også lige sådan den her om. Ja, der er 2 venner der også. Ja. Så bare tjekke til os, okay? Ja, og hvis der er andre, der kommer ind på Mindtime, så venligst. Mindtime og til også Kron og 7500 Massive. Så please, så bare skriv til os, eller... Ja, skriv til os, at I ser vores videoer og synes, de er gode, eller hvis I Eller- synes, de er gode. Eller hvis I bare synes, det er fucking lort, så please lad være med at skrive, fordi det er Video så skidt og video. så Så du Mads K-R-U-H. K-R-U-H-N eller du er igen. No. Skal ikke tilbage til mig. Der er ikke faction her. Obsidian. Eller hvad, der er ikke faction her. Hvad får du så? Altså, det har jeg lige gjort, det her. Jeg får 34 diamantprotektion. Så kan vi lige Skal du gøre det igen? Og så får jeg et skarpt lydvæsen. Kan du tilbage lige til mig? Mads K.R. Nej, for det er mig. Ja. Er du inde? Og jeg har fundet et rum. Nå, men så skal vi til at blive det her. Kom. Ja, altså hvor meget? Ja, der er fisk der. Ja, vi skal bare tilbage til mig. Det har jeg lige prøvet, det kan jeg ikke. Så må jeg sige. Men vi kan også godt spille sport, så vi er alle sammen gået sammen. Nej, det er I var i anden for mig. Men er du gået ind i det samme som os? Er I gået i factions? Nej, vi er gået til Vejle. Okay. Måske skulle vi også gå der. Simon, jeg lukker lige. Undskyld. Ungdommen han har skrevet til mig, at jeg måske kan blive moderator. Hvad fanden er det? Ja. Men Hvad synes du? Hvor I må altså gerne skrive til os, hvis I kender den her server, og I må gerne få IP'en. Og skriv den i beskrivelsen. Bare, ja okay. Skriv i beskrivelsen, det var lige at finde på det. vores lille ven. Er vores lille ven, der ikke ser Han er det 6 står. år, og Hej, han er her ikke. ej, han er lige så gammel som os. Og sådan en klasse. Og han er også rigtig sej. Ja, Bare ikke lige så sej som mig. og, Jeg siger, han kan da downloade noget, som du ikke kan. og han kan finde ud af at downloade alt muligt, som mods og hacker og... Ej, det var bare en joke, han kan jo ikke downloade den, altså. Jo, Anders. Mod
Det kan han godt. Jeg funderede. Ja, det kan han så ikke. Og det bare står. Men hvis I bruger X-ray, så sagsøger jeg jer. Shit, Simon, du må gerne hjælpe. Jeg har fået den. Simon, jeg dør nu. Jeg dør. Hjælp. Så går der ud af mig. Jeg døde du ikke. Det døde du ikke. Shit, man skal ind hver dag. Simon, jeg logger lige ud og ind på serveren. Men du kan bare få det til, ja. Hov. Og så går vi ind på survival, i stedet for det her faction. Hvor er survival? Jeg løber simpelthen bare væk. Jeg vil simpelthen hele verden. Stik så bare. Og vi skal bo under det. Okay. Hey, hvorfor tilbage du ikke til mig? Må jeg Mads? Fedt nok. Ej, kan du? Du kan lave enchant overlarmer. Er vi også det, Simon? Nå, men det var til den video. Hej hej.